Stai parlando per... Du Gott, der Lehrer möchte mir wollen. Den Kör du mal, sonst geht's hin. Der lernt doppelt und jetzt kann ich begonnen. Frag Lukas. Fuck! Ah, Lukas, nur ja, weh. Was ist das falsch? Nein. Mit dem. Okay, komm her, ich sehe das. Fuck, Lukas, kannst du putzen? Geh über putzen und sie putzen. Ja, was ist das okay? So, aber fangen wir vor ihr. Wir sind uns auf 15 Minuten. Für die Lämpfe für Dschungel treibe ich eine Woche hin. Das geht jetzt mal. Fuck. Ja, nicht Buch, Rampen nur. Na ja, Rampen. Das war ja cool. Lukas, jag ställer hem nu barn. Nej, vi är. Det är en burkotis. Nu ska vi hela. Men kan du så glömma en barn eller samma timme? Okej, så nu får ni. Ja. Kitt. Gå fram. Okej, okej. Jag går där hem. Nå skal jeg lige hen. Jeg prøver min teleporter. Man skal bare bruge det for meget træ, fordi så kommer man lidt dårlig sted hen. Ej, nu begynder skærmen at blive mørk. Hvor er du henne? Ja, du går. Ah! Jeg rammer min egen vogn. Jeg kan lige lægge gud, at du er det. Teleport. Men så kommer det hen til mig, jeg får. Ej, der er vognen, jeg kan se. Men der er vejen. Det er ligesom mig, hvor den kørte fra mig. Vi deler vogn. Du sidder oven på mig. Eller du tager god vogn. Vi skaffer en til dig. Jeg har masser af jern på mig. Jeg har 6 jernblokke i min sidste. Eller du tager. Kom nu. Nu
kokken er grøn. Den er grøn. Og den trappe er gul. Hej, jeg går på en kokken. Der laver lioner. Ej, jeg faldt igennem. Enderman kigler til. Lukas, giv mig lige nogle gule æbler, de der. Du har brugt gule æbler. Hvor er du henne? Hvor er du henne? Nå, du er henne. Du bruger din enderpøstang. Ah!